Arkitektur er jo noget fantastisk. Det er jo også en kunstnerisk oplevelse. Jeg gik herud simpelthen og gik rundt. Det var faktisk en søndag, og der var jo en atmosfære af, først og fremmest en atmosfære af arbejdsomhed og i hele området her. Og det synes jeg er utrolig vigtigt. Og der var så en fyr, der har en maskinværksted. Og ham gik jeg ind og snakkede med og sagde, er der ikke noget? Næh, det mente han ikke og sådan. Nå, så gik jeg hjem, og så gik der ikke mere end 2 uger eller sådan noget. Så blev jeg ringet op, og nu var der faktisk en ledig. Det er byggeri, der er lavet på Marshallhjælp i sin tid, ikke? Fordi at håndværkerne havde dårlige forhold efter krigen og skulle ud af hullerne og ud af de der fugtige kældre og sådan noget, og have nogle ordentlige vilkår, ikke? Det, der også er godt ved det her sted, det er jo, at det i virkeligheden kan fungere som moduler, ikke? Sådan, at hvis man har brug for mere plads, så kan man købe sig mere plads til, ikke? Der er en snedkermester herovre, en laborant, et rengøringsfirma, maler. Her ved siden af er der 2 fotografer, og så er der en maler der. Så er der en kloakmester derovre og en fotograf derovre også. Der bliver sådan arbejdet lidt på kryds og tværs, ikke? Hvem der nu kan noget. Og der har også været nogen inde her og har købt nogle billeder og sådan noget, fordi sådan, ja, og det er sådan, vi bruger hinanden, ikke? Der bor dækter, kom jeg i gamle dage, så kom han og havde serviceret en fest eller noget, og der var så også nogle tønder med øl, og når de var drukket halvt op der om fredagen, så kom han tilbage med dem, og så skulle de i kloakken, og når vi hørte den der klok, så kom vi alle sammen drønende ud med vores glas, og så sad vi faktisk derude en lille halv time eller noget, og drak os en øl af det der, som ellers skulle have været smidt i kloakken. Det smagte helt udmærket. Alene det der, at det er et gammelt byggeri, ikke? At det er sådan et byggeri, hvor man har fornemmelse af, at man har hånden bagud, ikke? Altså, jeg kan godt lide det der med at have min historie med mig, ikke?